Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne støvle fra FitFlop. Her vil fatte en super lækker model, lavet den i lækkert sort ruskin. Den er simpelthen så dejlig blød, også heroppe omkring skaftet. Den har sådan en fald ned effekt, så selvom den fylder godt her, gør det ikke noget, der er god plads, fordi den sådan kan ryge lidt ned. Den er lavet med nogle syninger heroppe i kanten, hvilket man kan se en ret fin finesse. Lynlås på indersiden. Nem at komme i, og indeni er der et blødt mikrofiberfor. Støvlen herinde rummer rigtig godt, da den her støvle er lavet ligesom deres sandaler fra FitFlop. Det vil sige, at den har den gode bredde her, så den både har god plads her, men også over vristen. Sålerne er jo tykke, de går hele vejen hen her, i et meget stødabsorberende materiale, som også er let. Og det materiale har jo den her røde cirkel under, som er en micro wobble board, som er med til at give ekstra træning for benene, når man går. Men de er simpelthen lavet således, at det både skåner at få trætte fødder og ondt i fødderne osv. De er rigtig skønne at have på. Husk lige, at de er lidt til den store side. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.